I dag skal vi lave lidt vildt i haven, og jeg har tænkt mig at lave et kvægshegn. Jeg skal starte på et, og det jeg gør, det er, at jeg sætter nogle pæle, nogle grene i jorden. Nu står der 4 pinde i jorden, og så vil jeg så tage mine grene, jeg har skåret af et træ, og lægge ind her. Fylder ikke så meget. Jeg har taget et lille hjørne af min have her, og det er jo lige præcis det går ud på. Alle os, der har haver, jeg er helt sikker på, at vi alle sammen kan undvære et par kvadratmeter til gavn for vores insekter. Inden bag ved det lille hegn, der har jeg valgt at finde nogle brændestykker frem, som jeg havde liggende i mit skur. Dem tager vi ud her. Det vil også være til stor gavn for insekterne. Ingen kan løse biodiversitetskrisen alene, men vi kan alle sammen gøre lidt. Og det er præcis derfor, Egedal Kommune ønsker at inspirere vores borgere og virksomheder til at gøre noget. Fordi sammen, der kan vi løfte rigtig meget. Derfor udfordrer vi nu dig til at lave det sjoveste, bedste, største eller højeste kvægshegn, du overhovedet kan. Vær med i konkurrencen Vild med Egedal. Og jeg er sikker på, at du kan lave et kvægshegn, der er noget pænere end mit.